Det er Martin fra Topmark. Jeg vil nu her vise jer, hvordan man kan skifte sin kapsel på sin bøtte. Og jeg lægger den bare hen over her. Skruer den simpelthen bare ned. Nu ligger den hernede løs på. Nu skal vi hen over den sidste krav. Og det gør man ved at tage en skruetrækker. Kør den ned bagved. Hold den ned. Sådan. Så får du låg på igen. Værsgo. Det var den ene måde at sætte en nyt kapsel på din dåse.